Hej, og rigtig hjertelig velkommen til Snebboldens uge. Vi skal vende tre hurtigt. Det er ugens baller, det er ugens hater, og det er ugens staldtip. Ugens baller er en ung dame, der blev mor i en alder af 17 år, hvilket i sig selv er fantastisk på mange måder. Det er Bristol Palin, Sarah Palins datter. Hun glemte at stemme her til midtvejsvalget i USA forleden dag. Det ved vi jo godt, hun ikke gjorde, og... Jeg kan ikke komme i tanke om noget tidspunkt i verden, eller i verdenshistoriens gang, hvor et ungdomsopgør har været mere på plads, heller ikke over for sin mor. Jeg tror, det siger alt, når ens egen datter ikke stemmer på en. Der har været et midtvejsvalg, som jeg sagde lige før. Det gik knap så godt. Politik er en sjældent grøntsag i Snebboldens uge, men nogle gange, så bliver man også nødt til at kalde en spade for en spade. Og det, der foregår i Guds eget land i tiden, knap så smart. Så Bristol Palin, meget, meget stærkt, at du trodser din sking rundt sindssyge mor og ikke stemmer. Næste indslag er ugens hater. Det er noget helt andet, det skal handle om lige nu. Jeg ved ikke, om I er klar over det. Jo, jeg har sagt det. Der var midtvejsvalg. Nej, ved du hvad? Jeg tror faktisk, vi parkerer ugens hater. For det er lige før, det er for meget. Eller er det? Nej. Ugens staldtip tager vi lige, så kan I lige summe lidt på den imens. Ugens staldtip går ud til ingen ringere end OB-fanen, der kørte en Horsens-fan over her forleden dag. Der er simpelthen en fan af OB, meget åbenlyst, der har kørt en Horsens fan over. Ugens staldtip her er så, uanset hvad resultatet af en kamp bliver, så behers dig og lad være med at tage bilen. Han har sikkert fået en fadbamse og en lille hotter for meget. Ro på, cykel hjem, det gør knap sådan at blive ramt af en cykel. Nu kommer den. Hold fast nu. Ugens hater, det er parabolpiger, Pia Kjærsgaard, og hendes forslag om at diktere, hvilke kanaler man kan modtage med parabolen derhjemme. Ikke fordi, at hun langer ud efter Al Jazeera og alt det der, det skulle hun have lov til. Det bestemmer mig selv, det er politik, det er indhold. Men mere fordi, at hun ikke i sin kritik af, hvad de ser ude i Mjølnerparken via parabolerne, sætter en løftet pegefinger på det begreb, der hedder Robinson-ekspeditionen og TV2 Charlie. To ting, som på mange måder også er med til at forpure det fantastiske samfund, vi lever i her i Danmark. Så fire, næste gang, så overvejer jeg mig ikke også en kælbær i safari shorts, der står og råber, man skal tage tøjet af, også burde forbydes. God uge.